There will be no one to stop us this time. Ja, yeah, tak fordi du klikkede ind på den her video. Det her, det bliver selvfølgelig til 20's Up Star Wars Special. Jeg har fået 20 effing subscribers. Hvad sker der? Det er fedt. Tak fordi I gider at følge med i det næste lort, jeg også ligger op. Det er jeg bare så glad for, fordi så er mit mål med YouTube endnu tættere. Mit mål med YouTube, det er jo, at jeg skal blive kendt, og at jeg kan blive inviteret med til forpremiere på den næste Star Wars film, som kommer i midten af december. Jeg gider nemlig ikke vente til det først bliver pøbelpremiere. Jeg vil til forpremiere, og så skal man være kendt eller berygtet. Så det prøver jeg at blive. Hvor lang tid er det til december? Jeg har 9 måneder. Hvis jeg får 20 subscribers mere hver måned, så er det 180 subscribers. Så skal det nok gå. Det havde jeg ikke tænkt over. Det var ikke mange, men jeg er fucking glad for, at I gider at følge med i, hvad jeg har opdateringer. Anyways, så vi kører en Star Wars Q&A i stedet for quiz. Og det er ikke en quiz, når man ikke kan svare forkert. Det er jo god, jeg er. Og selvfølgelig har jeg min quizmaster, Joachim. Joachim Svendsen. Eller skal jeg ikke lave sådan her Star Wars hår? Kan du ikke lige hente de der clips, jeg har? Så skal vi fucking ned med at lave Star Wars hår. Det tror jeg, det ikke er sådan for noget af. Åh, den var ikke god. Hvad fuck? Og så lige en her. Jo, det er fucking godt, det her. Ja, det er godt. Så kører vi. Jeg er klar til quiz nu, Joachim. Joachim? Ja. Eller ikke quiz, jeg kan ikke tabe. Hvilken Star Wars film er din yndlings? Jeg synes, det er en svær quiz, umiddelbart. Jeg synes fandme, den 7'eren, den var god. Det må være Return of the Jedi, hvor der er Ewoks i. Okay, så tager vi 6-7. Hvordan lyder Ewok? Yes. Vil du være Jedi eller Sith? Jedi. Og hvorfor? Fordi det er de gode. Godt svaret. Tak. Hvilken planet synes du, der er sejst i Star Wars? Jeg ved sgu da ikke, hvad planeterne hedder. Tatooine? Er det også en fed planet? Det er den der ørken, hvor Luke han bor på først, før han bliver Jedi. Ej, den er deprimerende. Er der ikke nogen planeter med noget grønt skov? Der er fandme meget sand i de film, faktisk. Nå ja, Ewok-planeten, den kan jeg bedst lide. Er det ikke godt svar? Hvem er din yndlingskarakter? R2-D2 og BB-8. Den var sød. Hvor gammel var du, da du så Star Wars for første gang? Psst, håret. Psst, det andet hår. Ah, fuck. Det må fandme have været hårdt at være prinsesse. Når man skal sådan rende rundt, og håret stadig skal sidde godt. Jeg tror, jeg har været 5 eller 6 år, da jeg set de første Star Wars i TV. Og jeg forstår ikke folk, der på min alder ikke har set Star Wars. Det var for helvede det, der blev sendt på TV2. Det var det eneste, du kunne se om lørdagen. Hvorfor så du det ikke? Hvad lavede du i sted? Var du nogen... Du var i en af de familier, der spillede brætspil. Var du ikke det? Kan du tage det der hår ud? Det er vildt forvirrende. Er forvirrende? Ja. Tror jeg også, prinsesse Leia, hun gjorde faktisk. Hvilket rumskib er din favorit? Gælder de der små, hvor R2-D2 kan sidde i? Eller er det bare en bitte ski? Rumflue? Du kan lige så godt bare sige ærligt, jeg er dårlig til quiz. Det er du rimelig dårlig til. Jeg besvarer dine spørgsmål med et spørgsmål. Det er en dårlig quiz. Hvad var det, du spurgte om? Lysvær eller blaster? Hvem fuck vil vælge en blaster? De kan ikke ramme noget. Jeg tager lysvær, tak. Nå nej, det har jeg jo allerede. Hvordan lyder lysvær? Og hvordan ser man ud af ansigtet, når man siger den lyd? Mega intelligent. Klar til næste quizspørgsmål. Hvad synes du om den oprindelige trilogi? Nice. Fucking sjov, faktisk. Jeg synes faktisk, det er nice, at Disney har gjort den nye film så sjov. Hva? Oprindelig? Nå, ja, men de er ret sjove. Den oprindelige trilogi, 4, 5 og 6, mega sjov. Og så 1, 2 og 3 er faktisk forholdsvis alvorlig. Og så 7'eren jo, den er jo mega sjov også. Ham der, Leon, han er ret sjov. Hvad synes du om, at de har taget de gamle karakterer ind i den nyeste film? Fucking awesome. Epic, epic, epic. Ja, altså virkelig, faktisk virkelig epic. Skræk jeg i biffen, jeg tror det. Du kan i hvert fald ikke se. Nej, det gjorde det. Det var der heller ikke andre, der gjorde i biografen. Jeg holdt dem vågen. Og dengang man så, hvem det var, der var Kylo Ren. Så du bare Adam fra Girls? Sker der? Yndlings Star Wars scene. Jeg elsker i 1'eren, når Anakin han skal konkurrere. Hvor de kører rundt i de der... På Tatooine. Er det Tatooine? Tatooine. Hvor de skal konkurrere, så vinder han. Prøv at spørge, om jeg er for eller imod Jar Jar Binks. Er du for eller imod Jar Jar Binks? Jeg er pro Jar Jar Binks.
Yes! Jeg forstår ikke, hvorfor folk ikke kan lide Jar Jar Binks. Andet end at folk siger, jeg synes han er irriterende. Mega sjov karakter. Så er der her spørgsmål 22. Hvordan lyder Jar Jar Binks? Wasami! Jeg kan kun sige wasa! Wasami! Jeg lyder overhovedet ikke. Det er fuldstændig det samme, som sikkert. Det er dumt. Kom igen, Frederikke. Hvis du kunne vælge, hvilken karakter vil du så gifte dig med? Jeg vil kun giftes med en, og det er min mand, der hedder Joachim. Ja, okay. Nu er vi i Star Wars-univers. Jeg findes ikke. Hvilken karakter vil du gifte dig med? Så kan jeg godt tænke mig at blive gift med ham, den nye, der hedder Poe. Han er lidt fræk. Ej, han var ikke fræk, skat. Hvad for en favoritskurk synes du er ondest i Star Wars? Altså, hvad for en favoritskurk? Hvilken skurk er din favorit i Star Wars? Som er der den underste! Arse! Darth Maul, helt klart. Ej, han er så cool. Hvorfor? Fordi han er bad. Queen Amidala har fed makeup. Darth Maul har fed makeup. De andre, så har vi Darth Vader, og så har vi de der andre ulækre Sith Lords, som bare er sådan nogle gamle mænd. Har du tænkt dig, at jeg skulle sige, at de er cool? Ej. Hvilken farve ville dit lysvær have? Lyserød. Det kan du ikke have. Lilla. Det kan du godt have. Hvad står lilla for? I don't know. Kærlighed. Vindruer. I drink a lot of wine. Ja. Hvilken karakter vil du have som din sidekick? Det er svært. Men det er fordi, enten R2-D2 eller C-3PO, men overvej lige at have en Wookie som dit sidekick. Ja. Chewbacca. Jeg vælger Chewbacca, fordi han siger... Kan du sige? Det var mig, der sagde det. Du er god til det. Padme eller Leia? Padme, hun er sej. Men Leia, hun er også sej. De kom begge to på en første plads, men Padme kom på en nummer 3 første plads. Det var et godt svar. Jeg vinder den her quiz. Hvad er din holdning til de nye film, der kommer? For den awesome! Det er mega godt. Dengang mig og min lillebror, vi drak i Thailand. Og fik at vide, det var Disney, der skulle producere de her tre nye Star Wars. Jeg følte, jeg den eneste i verden, der havde hænderne op over hovedet, fordi at Pirates of the Caribbean er fucking godt produceret. Men folk troede, at det skulle være Hannah Montana Disney. Hvad er det, I ikke forstår? Så jeg har været sådan her hele tiden med de tre nye Star Wars film. Dit yndlingsmusiktema i Star Wars. Det ved jeg godt. Der var de slås om Darth Maul, ham den endelig bare slås og bare sådan inde, men så kom du bare. Fucking god sang. Tusind tak, fordi du så med til enden. Husk, at det her det er bare for sjov. Husk at se Star Wars. Husk at del og like og subscribe, så jeg kan komme til forpremiere. Det kunne være, det var dig, jeg tog med. Og husk at... Bum bum bum. Comic-Con kommer til København, og det gør de den 24. og 25. september. Seriøst, gå ind og køb en billet, fordi det bliver for fucking awesome. Og forhåbentlig er der stormtroopers over det hele. Ej, prøv lige vent. This is like the most pretty face a girl can make. Det var da utroligt, som det er træls. Har jeg ikke noget øjet, eller hvad? Hvad fuck sker der her? Ja, jeg vil ikke sige noget. Vil du ikke sige noget, mens jeg filmede? Jeg troede, du kunne se, hvis det var vildt. Jamen, jeg prøver at forsøge at lade være med at kigge på mig selv. Nå. Jamen, jeg er ked af, at jeg bløder i hele videoen. Sorry. Det var lidt træls, jeg har fået AIDS lige her. AIDS her og blod i panden og ting i øjet. Det er så underligt. Nej, hvad fuck foregår der? Jeg tror, jeg skal fjerne min hals. Tror du ikke, jeg skal fjerne min hals, når jeg har sådan noget? Hvis jeg ikke har nogen hals. Velkommen til denne her YouTube-video. Så du laver ansigt også? Ja. I dag skal du lave twerty-stop. Tror du ikke bare, min far, min bedste far, kan tage den her med? Han bare tage den her med en øks eller sådan noget. Tror du ikke, han kan det? Hvad er det? Det er varmeknukker. Varmeknukker? Men jeg finder også arbejdet fysisk hårdt i dag. Ved du hvorfor? Ja. Det var fordi, jeg skulle bare flytte min computer fra et sted til et andet sted og sådan noget.